En millionær lå af sin bror, som bare arvede en høne fra faren, men et år senere stod alle målløse i den travle byen Trondheim, Norge. Brødrene Larsen kunne ikke være mere forskellige. Erik, den ældste, var i en alder af 40 år selve billedet på forretningssucces. Hans imperium, Larsen-gruppen, omfattede alt fra luksushoteller til købecentre over hele Skandinavia. Med sin pletfrie dress og guldklokke var Erik selve billedet på magt og rigdom. På den andre side var Magnus, den yngste på 35 år, en fri sjæl. Han jobbede som kunstlærer ved en lokal offentlig skole og boede i en beskeden lejlighed fuld af halvfærdige malerier og poesibøger. Hans slidte klæder og gamle cykel stod i stærk kontrast til brorens luksuriøse livsstil. Til trods for forskellene delte begge brødrene en dyb respekt for sin far, Olav Larsen, en mand, som havde bygget sin formue fra bunden af med en lille dagligvarebutik, som voksede til at blive en nationalkæde. Olav havde altid prøvet at indprænte i sine sønner værdien af hardt arbejde og ydmyghed, selvom det virkede som om bare Magnus havde arvet disse kvaliteterne. Den dagen Olav Larsen døde, var hele Trondheim i sorg. Begravelsen var en begivenhed, som trak hundredvis af mennesker, fra de mest beskedne ansatte i hans butikker til politikere og kendiser. Erik, med sin kone Ingrid ved sin side, hilste på de fremmødte med en politikers højtidelighed. Magnus på sin side holdt se i et hjørne og trøstede sin mor fru Astrid og sin kæreste Sofia, en ung veterinær, som jobbede på et dyrehotel. 3 dage efter begravelsen samlede familien C på kontoret til notarius publicus, hr. Christian Berg, for oplæsningen af testamentet. Spændingen i rummet var til at tage og føle på. Erik sat oprejst med et selvsikkert smil, mens Magnus nervøst fiklede med en pensel, han altid bar i lommen. Mine herrer, begyndte notarius, jeg vil nå læse op Olav Larsens sidste vilje. Testamentet begyndte med de vanlige formaliteterne, men kom snart til den delen, alle ventede på, fordelingen af ejendelene. Til min ældste søn, Erik Larsen, læste notarius, efterlader jeg 80% af aktierne i Larsen Dagligvarer, samt ejendommene i Oslo, Bergen og Stavanger. Erik kunne ikke holde tilbage et fornøjet smil. Hans imperium havde netop vokst endnu mere. Til min kære kone Astrid, fortsatte notarius, efterlader jeg vort hus i Trondheim og en livrente, som vil lade hende leve komfortabelt resten af sit liv. Fru Astrid nikkede med tårer i øjnene, taknemmelig for sin afdøde mands omtanke. Endelig kom turen til Magnus. Alle i rummet holdt pusten, specielt Sofia, som klemte kærestens hånd støttende. Og til min yngste søn Magnus Larsen, læste notarius og tog en dramatisk pause, efterlader jeg høna Guldfjer. En dødelig stilhed fyldte rummet. Magnus blunkede flere gange, sikker på, at han måtte have hørt fejl. Undskyld, spurgte han og lænte sig fremover. Kan du gentage det? Notarius kræmtede. Til Magnus Larsen efterlader jeg høna Guldfjer, som befinder sig i hønsegården ved vort hus i Trondheim. Erik var den første til at bryde stilheden med en højlydt latter. En høne? Det ser ud til, at far vidste nøjagtigt, hvor mye du er værd, lillebror, hånte han mellem latterkuglene. Magnus følte det, som om han havde fået et slag i magen.
Det var ikke det, at han havde forventet en formue, men en høne. Var det virkelig alt faren mente om ham? Notarius, som tydeligt følte sig ukomfortabel, fortsatte. Det er en tillægsnotis til Magnus. Han brættede ud en liten lap og læste. Søn, husk at nogle gange kommer de største formuerne i de mest uventede pakker. Jeg stoler på, at du vil se den sande værdien af denne gaven. Med kærlighed, far. Magnus stirrede tomt ud i luften og prøvede at fordøje det, som netop havde sket. I mellemtiden var Erik allerede i gang med telefonen sin, sandsynligvis i færd med at koordinere, hvordan han skulle integrere sine nye anskaffelser i imperiet sit. Fru Astrid gik bort til sin yngste søn og omfavnede ham. Din far havde altid sine grunder, gutten min. Stol på ham. Men Magnus kunne ikke undgå at føle sig forrådt og ydmyget. Han forlod notarens kontor med Sofia ved sin side, ignorerede de medlidende blikkene fra de tilstedeværende og de undertrykte latterkuglene fra Erik og Ingrid. Mens de gik langs de farverige brosteinsgatene i Trondheim, stoppede Magnus foran et vægmaleri, han selv havde malt for år siden. Det viste en ung mand, som holdt et lille frø, omgivet af frugtbare og frodige åkre. Ved du, sagde han og vendte sig mod Sofia, da jeg malte dette, sagde far, at det mindede ham om, da han startede sin virksomhed. Han sagde, at al stor succes begynder med noget lite. Magnus så på vægmaleriet, deretter på Sofia, og til slut op mod den blå himlen over Trondheim. En beslutsomhed begyndte at vokse i ham. Du har ret, sagde han med en ny gnist i øjnene. Hvis far troede, jeg kunne gøre noget stort med en høne, så er det nøjagtigt det, jeg skal gøre. Og slik, med en blanding af smerte, forvirring og et snev af håb, drog Magnus til familiehjemmet for at hente sin uvanlige arv. Det han ikke vidste var, at Guldfjer ikke var nogen vanlig høne, og at han var i færd med at begive sig ud på det mest ekstraordinære eventyret i sit liv. Solen var i færd med at gå ned over åsene rundt Trondheim, da Magnus ankom familiehjemmet. Hagen, som engang var fuld af latter og duften af grillmiddager på søndager, virkede noget underligt stille. Han gik ret til den lille hønsegården bag huset, der en ensom høne med gyldne fjer hakket i bakken. Så du er Guldfjer, mumlede Magnus og nærmede sig forsigtigt. Høna løftede hovedet, de svarte skinnende øjnene festede på ham. Til hans overraskelse flygtede ikke Guldfjer. I stedet kom hun nærmere og begyndte at hakke forsigtigt på skoene hans. Magnus kunne ikke undgå at smile. Vel, i det mindste er du venlig. Mens han observerede Guldfjer, begyndte minderne at strømme på. Han huskede, hvordan han som barn plejede at hjælpe faren med at mate hønene. Olav havde altid sagt, at det at tage vare på disse dyrene lærte ham ansvar og tålmodighed. Din bedstefar startede med en butik mindre end denne hønsegården, havde han sagt engang. Det vigtige er ikke, hvor mye du begynder med, men hvad du gør med det, du har. Disse ordene genklang i Magnus' sind. Han så på Guldfjer, og for et øjeblik så han mere end bare en enkel høne. Han så en mulighed. Den kvelden i sin lille lejlighed kunne ikke Magnus sove. Hovedet hans boblede over af idéer. Hvad kunne han gøre med en høne? Han søgte på internet om fjerkravl, produktion af økologiske æg og trender inden sund mat. Etter hvert som han læste, begyndte en idé at tage form. Trondheim, med sin voksende matscene og stadig mere helsebevidste befolkning, manglede en pålidelig kilde til virkelig økologiske og etiske fjerfeprodukter. Hvad om, mumlede han for sig selv, mens han febrilsk skriblede i skitsebogen sin.
Næste morgen ankom Sofia lejligheden og fandt Magnus omgivet af papirer med mørke ringer under øjnene, men med et smil fra øre til øre. Jeg skal starte en økologisk gård, svarede han med en glød i øjnene, da hun spurgte, hvad som foregik. For når, men Guldfjer vil bare være begyndelsen. Se her, jeg har undersøgt. Det er et voksende marked for økologiske og etisk opdrættede fjerfeprodukter. Vi kan starte småt med Guldfjer som vores stjerne og vokse derfra. Han viste hende skitsene sine, en logo med en gylden høne, planer for et lille stykke land uden for byen, idéer for miljøvenlig emballage. Det er risikabelt, sagde Sofia endelig, men jeg tror, du har noget her. Hvordan har du tænkt at finansiere det? Magnus' smil falmede et øjeblik. Vel, jeg har nogle sparepenge fra kunstundervisningen. Jeg har også noget sparet op, afbrød Sofia. Vi kan slå det sammen. Magnus så overrasket på hende. Sofia, jeg kan ikke bede dig om at risikere sparepengene dine på dette. Hun tog hånden hans. Du beder mig ikke om det. Jeg tilbyder det. Vi er et team, husker du? De næste dagene var en virvelvind af aktivitet. Magnus og Sofia besøgte små jordstykker uden for Trondheim og fandt til slut en beskeden, men lovende tomt med et forfaldent lille hus, de kunne renovere. I mellemtiden havde Guldfjer slået se ned på den lille balkongen i Magnus' lejlighed og tiltrak se nysgerrige blik fra naboerne. Magnus udnyttede dette til at begynde at fortælle historien om sin uvanlige arv og sin vision om en etisk gård. Til hans overraskelse var folk fascineret. En lokal journalist, intrigeret af historien, skrev en liten artikel om kunstneren og hans gyldne høne. Artiklen gik viralt på lokale sociale medier og trak endnu mere opmærksomhed til hans endnu ufødte projekt. Erik fik selvfølgelig høre om brorens planer. En eftermiddag, mens Magnus malte et skilt til sin fremtidige gård, modtog han en telefonsamtale. En hønsefarme? Eriks hånlige stemme lød i telefonen. Er du seriøs, Magnus? Hvorfor slutter du ikke at lægge bonde og kommer og jobber for mig? Jeg vil give dig en stilling i markedsføring, siden du liker at tegne så godt. Magnus trak pusten dybt og kontrollerede sindet sit. Tak, men nej tak. Jeg har mine egne planer. Som du vil, svarede Erik nedladende. Men når du mislykkes, og det vil du, ikke kom gråtende til mig. Samtalen endte og efterlod Magnus skælvende af sinde og tvivl. Hvad om Erik havde ret? Hvad om han begik en stor fejl? Den kvælden siddende på balkongen med Guldfjer ved sin side, så Magnus ud over lysene i Trondheim. Byen med sine svingede gader og ærverdige bygninger syntes så viske til ham, at de største drømmene ofte fødes på de mindste stederne. Han strøg Guldfjer forsigtigt. Du og jeg skal vise dem alle, at de tog fejl, mumlede han. Vi skal bygge noget fantastisk. Guldfjer, som om hun forstod, slap ud et mygt kluk og krøb ind til ham. Næste morgen vågnede Magnus med en ny beslutsomhed. Han ringte ejendomsmæleren og lagde ind et bud på tomten, de havde set på. Det var risikabelt, men han følte, at det var på tide at tage spranget. Mens de ventede på svar, begyndte Magnus og Sofia at planlægge for alvor. De udformede en forretningsplan, undersøgte bedste praksis inden økologisk landbrug og dyrevelfærd, og begyndte at kontakte potentielle leverandører af økologisk får til fjerfe. En uge senere fik de nyheden. Budet deres på tomten var accepteret. Med skælvende hænder, men hjerter fulde af håb, signerede de papirerne samme eftermiddag. Stående på sin nye tomt, så Magnus og Sofia ud over horisonten. Det lille huset trængte arbejde, tomten var forsømt, og alt virkede som en enorm udfordring. Men for dem var det begyndelsen på noget vakkert.
Er du klar for dette? Spurgte Magnus og tog Sofias hånd. Hun klemte hånden hans og smilte. Mere end klar. Lad os gøre dette. Og slik med en høne, en tomt og en drøm begyndte eventyret til Magnus og Sofia. Det de ikke vidste, var, at denne beskedne begyndelsen ville være det første skridtet mod en fremtid, som ville ændre ikke bare deres liv, men hele samfundet i Trondheim. De første månederne på den nye gården var en hvirvelvind af aktivitet og udfordringer. Magnus og Sofia jobbede fra solopgang til solnedgang med at renovere det gamle huset og forberede landet for sine fremtidige befjærede beboere. Gulfjer på sin side havde blivet den uofficielle tilsynsføreren for projektet og fulgte parret overalt, mens hun kaklede sin tilsyneladende godkending eller misnøje. En eftermiddag, mens Magnus malte skiltet Gyldne Morgen økologisk gård ved indgangen til ejendommen, standsede en gammel pickup truck på grusvejen. Ud over den kom en ældre mand med værbit hud og grove hænder. God dag, hilste manden. Jeg er Peter Olsen, naboen deres fra gården bortenfor. Jeg så, at der holdt på at pudse op her og ville stikke indenom for at hilse. Magnus klatrede ned fra stien og håndhilste på Peter. Hyggelig at møde dig, Peter. Jeg er Magnus Larsen, og dette er kæresten min, Sofia Nielsen. Peter så se nysgerrig rundt. Så der skal drive med høner, ja? Det er ikke nogen enkel business, skal jeg sige der. Vi ved det, svarede Sofia, men vi tror på det, vi gør. Vi ønsker at skabe en virkelig økologisk og etisk gård. Den gamle bonden så på dem med en blanding af skepsis og beundring. Vel, hvis der trænger hjælp eller råd, ikke nøl med at spørge. Jeg har drevet med dette i 40 år og har set lidt af hvert. Den kvelden, mens de spiste middag i sit nyrenoverede, beskidne køkken, diskuterede Magnus og Sofia mødet med Peter. Ved du, sagde Magnus, jeg tror, vi burde invitere Peter til at give os råd. Hans erfaring kunne være uvurderlig. Og slik med Peters hjælp og parrets entusiasme begyndte gården at tage form. De byggede romslige og luftige hønsehus, designede roterende bejdeområder for at sikre, at hønene altid havde tilgang til friskt græs, og installerede til og med en liten dam, hvor fuglene kunne svømme og afkøle se. Ankomsten af de første 50 hønene var en dag for fejring. Magnus og Sofia tog imod dem med samme omsorg og opmærksomhed, som de havde givet Gulfjer, som syntes at have påtaget se-rollen som alfahøne i flokken. Men ikke alt var rosenrødt. Etter hvert som ukene gik, begyndte den økonomiske virkeligheden at presse på. Kostnaderne for økologisk for var høje, og selvom de allerede havde nogle lokale kunder, som købte æggene deres, var det ikke nok til at dække alle udgifterne. En kveld, mens de gennemgik regnskabene sine, sukkede Sofia bekymret. Magnus, i dette tempoet vil vi gå tom for penge om 2 måneder. Magnus kørte hænderne gennem håret frustreret. Det må være en måde at få dette til at fungere på. Æggene vore er udmærkede. Vi trænger bare, at flere folk prøver dem. Det var da Gulfjer, som hakkede i nærheden af vinduet, slap ud et højt kagel. Magnus så på hende og fik en idé. Det er det, udbrød han. Gulfjer er vores stjerne, husker du? Folk elskede historien hendes. Hvad om vi bruger hende til at markedsføre gården? Næste dag tog Magnus frem sit gamle kamera og begyndte at lage korte videoer af Gulfjer og de andre hønene. Han viste, hvordan de levede, hvordan de blev behandlet med kærlighed, og hvordan de producerede dejlige og næringsrige æg.
Sofia på sin side oprettede sociale mediekontoer for gården og begyndte at dele videoerne sammen med fakta om fordelene med økologiske produkter. Til deres overraskelse blev videoerne virale i lokalsamfundet. Folk var begejstrede for Guldfjer og hendes historie, og snart begyndte flere kunder at komme til gården for at købe æg og mødte de berømte hønene. En dag, mens de betjente en gruppe besøgende, lagde Magnus mærke til en luksuriøs bil parkeret ved indgangen. Til hans overraskelse var det Ingrid, Eriks kone, som steg ud af bilen. Vel, sagde Ingrid, og så se rundt med en blanding af nysgerrighed og foragt. Så dette er det, du har holdt på med, lille svoger, Magnus stivnede. Hvad gør du her, Ingrid? Hun smilte og tog frem telefonen sin. Jeg kom for at se, hvorfor alle i min sociale kreds snakker om disse velsignede egne. Til og med fylkesordførerens kone nævnte dem i vores sidste lunch. Til alles overraskelse accepterede Ingrid. Minutter senere smagte hun på en omelet lavet med æg fra Gyldne Morgen. Jeg må indrømme, sagde hun til slut, at de er ganske gode. Anderledes end alt andet, jeg har smagt før. Før hun drog, lagde Ingrid ind en stor bestilling til sit næste sociale arrangement. Mens de så hende køre bort i bilen sin, så Magnus og Sofia forbløffet på hverandre. Blev den rigmands svigerinde netop vor kunde? Spurgte Sofia vantro. Magnus lå og omfavnede hende. Jeg tror det. Og noget siger mig, at dette bare er begyndelsen. Han havde ret. Ingrids ufrivillige godkendelse åbnede dørene til et nyt marked. Snart blev æg og kyllinger fra Gyldne Morgen et statussymbol blandt Trondheims mest eksklusive kretser. Efterspørgselen voksede så mye, at Magnus og Sofia blev tvunget til at udvide. De ansatte lokale ungdommer for at hjælpe til på gården, købte tilstøtende land for at øge produktionen og begyndte til og med at tilbyde uddannelsesture for skoler og familier. Et år efter, at eventyret deres begyndte, var Gyldne Morgen ikke bare lønsomt, men havde blivet en model for bærekraftig og etisk landbrug i regionen. Magnus og Sofia blev inviteret til at holde foredrag ved universiteter og konferencer om økologisk landbrug. En eftermiddag, mens de så på solnedgangen fra verandaen på det nå fuldstændig renoverede huset, omfavnede Magnus Sofia. Kan du tro, hvor langt vi har kommet? Spurgte han, stemmen fuld af følelser. Ved du, sagde Magnus eftertænksomt, jeg tror det er på tide at tænke på næste skridt. Vi har bevist, at vi kan gøre dette. Hvad om vi udvider endnu mere? Vi kunne hjælpe andre bønder med at adoptere økologiske praksiser, skabe et netværk af etiske gårder over hele fylket. Sofia nikkede med tillid. Med dig ved min side er jeg klar for alt. Det de ikke vidste var, at successen deres ikke havde gået ubemærket hen for alle. I sit luksuriøse kontor i centrum af Trondheim stirrede Erik Larsen med rynket pande på en rapport om sin yngre brors voksende landbrugsimperium. Hans engang uovervindelige selskab stod nå over for uventede udfordringer, og skyggen af Magnus' succes begyndte at kaste sig over hans egne præstationer. Erik knugede rapporten i hænderne. Nyt dit øjeblik i solen, lillebror, mumlede han for sig selv. For dette er ikke over endnu. Imens på den fredelige Gyldne Morgengården forberedte Magnus og Sofia sig på at lege sig, uvidende om de mørke skyene, som samlede sig i horisonten. Drømmen deres blomstrede, men snart ville de møde udfordringer, som ville sætte ikke bare virksomheden deres på prøve, men også forholdet og værdien deres.
Successen til Gyldne Morgen gik ikke upåagtet hen i Trondheims forretningsverden. Mens Magnus og Sofia koncentrerede sig om at udvide sin vision om etisk og bæredygtig landbrug, begyndte større kræfter at bevæge sig i skyggene. En solfyldt morgen, mens Magnus overvågede byggingen af et nyt hønsehus, modtog han et uventet telefonanråb. Det var Christian Berg, notarius publicus, som havde læst farens testamente. Herr Larsen, sagde Berg med anspændt stemme, jeg trænger, at du kommer til kontoret mit så snart som muligt. Det har opstået komplikationer med din fars arv. Magnus' hjerte sank. Komplikationer? Hvad slags komplikationer? Jeg foretrækker at diskutere det personligt, svarede notarius. Vær så snil at komme i ettermiddag, og det ville være klogt at tage med broren din også. Den ettermiddagen fandt Magnus sig selv siddende ukomfortabelt ved siden af Erik i notarius kontor. Spændingen mellem brødrene var håndgribelig, Berg så alvorlig på dem begge. Mine herrer, det har opstået et problem med deres fars testamente. Det ser ud til, at det er en klausul, vi overså i den oprindelige oplæsningen. Han tog frem et dokument og begyndte at læse. I tilfælde en af mine sønner viser exceptionel og uventet forretningsmæssig vækst inden 2 år efter min død, skal det foretages en ny vurdering af fordelingen af familiens ejendeler. Erik lænede sig fremover, øjnene skinnende af interesse. Og hvad betyder det nøjagtigt? Notarius sukkede. Det betyder, at givet den uventede successen til herr Magnus' foretag, må det gennemføres en ny evaluering af familiens ejendeler. Potentielt kan dette resultere i en omfordeling. Magnus følte, at gulvet forsvandt under fødderne hans. Men hvordan er dette muligt? Det har gået mere end 2 år siden fars død. Det er komplikationen, forklarede Berg. Klausulen var skjult i et dokument, som bare skulle afdækkes under visse betingelser. Disse betingelserne er nu opfyldt. Erik rejste sig rasende. Dette er latterligt. Jeg har jobbet hardt for at opretholde og udvide imperiet far etterlot mig, og nu fortæller du mig, at jeg kan miste alt på grund af en dum hønsegård. Magnus rejste sig også og konfronterede broren sin. Den dumme hønsegården er en legitim og vellykket virksomhed. Det er ikke min fejl, at far forudså dette. Brødrene stirrede sin på hverandre, år med bitterhed og konkurrence boblede op til overfladen. Notarius greb ind i et forsøg på at roe gemyttene. Mine herrer, vær så snil. Ingenting er bestemt endnu. Det vil blive gennemført en uafhængig vurdering af begge virksomhederne. Indtil da forbliver alt som det er. Den kvelden vendte Magnus tilbage til gården, hovedet hans spændt. Da han fortalte Sofia om nyhederne, omfavnede hun ham tæt. Det spiller ingen rolle, hvad som sker, sagde hun. Vi har bygget noget vakkert her. Ingen kan tage det fra os. Men nyhederne om den mulige omfordeling af arven spredte sig raskt. Eriks investorer begyndte at blive nervøse, og rygter om ustabilitet i Larsen-gruppen begyndte at cirkulere. Erik, desperat efter at beholde kontrollen, begyndte at tage drastiske tiltag. Han sagde op ansatte, kuttede budgetter og søgte måder at sabotere brorens virksomhed på. En morgen kom Magnus til gården og fandt flere helseinspektører, som gennemførte en overraskelsesrevision. Selvom Gyldne Morgen opfyldte alle standarder, forårsagede inspektionen forsinkelser og bekymring blandt kunderne deres. Dette må være Eriks værk, knurrede Magnus frustreret. Han havde ret. Et af hvert som datoen for evalueringen nærmede sig, øgte presset på begge brødrene. Magnus og Sofia jobbede dag og nat for at sikre, at hvert aspekt af Gyldne Morgen var i perfekt stand.
Men stresset begyndte at tage sin told. Magnus blev irritabel og fjern, besat af forretningens succes. Sofia på sin side følte sig stadig mere tilsidesat, som om drømmen, de havde bygget sammen, var i færd med at blive et mareridt. En kvæld, efter en lang diskussion om forretningsstrategier, eksploderede Sofia. Nok er nok, Magnus, du har glemt, hvorfor vi startede alt dette. Det var ikke for pengene eller for at bevise noget for broren din. Det var fordi vi troede på noget, fordi vi ønskede at gøre en forskel. Magnus så overrasket på hende, chokket over udbruddet hendes. Sofia, alt jeg gør er for at beskytte det, vi har bygget. Til hvilken pris, spurgte hun med tårer i øjnene. Du er så besat af at vinde, at du glemmer at leve. Vi tilbringer næsten ikke tid sammen længere. Du snakker knapt med de ansatte vore. Og til og med Gulfjer undgår dig disse dagene. Sofias ord traf Magnus som en bøtte kaldt vand. Han så se rundt på køkkenet og lagde for første gang på uger mærke til rodet, som havde samlet sig. De visne planterne i vinduet, tegningerne af deres fremtidige projekter krøllede og glemt i et hjørne. Du har ret, sagde han endelig, stemmen knækket. Jeg har gått mig bort i alt dette. Jeg er så lei mig, Sofia. De omfavnede hverandre, begge gråtende. Vægten af de sidste ugerne faldt endelig over dem. Vi trænger at huske, hvorfor vi startede, hviskede Sofia. Vi trænger at gå tilbage til vores rødder. Næste dag tog Magnus en beslutning. Han samlede alle ansatte på gården og snakkede fra hjertet. Venner, begyndte han, jeg ved, at de sidste uger har været vanskelige. Jeg har været så bekymret for fremtiden, at jeg glemte det vigtigste, nutiden og menneskene, som gør alt dette muligt. Jeg vil, at dere skal vide, at uanset hvad som sker med denne evalueringen, er dere gyldne morgen. Deres dedikation, deres lidenskab, deres kærlighed for det, vi gør her, det er det, som virkelig betyder noget. De ansatte, rørt af Magnus' oprigtighed, svarede med spontan applaus. Stemningen på gården ændrede sig umiddelbart og vendte tilbage til den varmen og kammeratskabet, som altid havde kendetegnet dem. Imens i kontorerne til Larsen-gruppen kæmpede Erik med sine egne dæmoner. Presset for at opretholde imperiet sit havde ført ham til at tage tvivlsomme beslutninger. Han havde kuttet ansattes goder, ignoreret etiske standarder i jagt på større fortjeneste og til og med vurderet ulovlige praksiser for at sabotere broren sin. En eftermiddag, mens han gennemgik de sidste økonomiske rapporterne, kom hans assistent Liv ind på kontoret med et bekymret udtryk. Herr Larsen, sagde hun, det er noget, du må se. Hun gav ham et netbræt med en viral video. I den så man Magnus snakke lidenskabeligt til sine ansatte, forklare sin vision om etisk og bæredygtig landbrug. Videoen afsluttede med billeder af gården, som viste lykkelige høner, smilende ansatte og fornøjede kunder. Erik stirrede på videoen. En blanding af følelser krydsede ansigtet hans. For et øjeblik så han sin far i Magnus. Den samme lidenskaben, den samme dedikation til noget større end sig selv. Herr Larsen, spurgte Liv, og mærkede se chefens langvarige stilhed. Erik rejste sig bråt. Canceller alle mine aftaler for resten af dagen. Jeg trænger ådre ud. Uden at sige mere tog han jakken sin og forlod kontoret og etterlot en forvirret Liv. Mens han kørte målløst gennem gatene i Trondheim, fandt Erik sig selv i mindesbarndommen. Han huskede, hvordan han og Magnus plejede at ligge sammen i bakgården til familiehjemmet, hvordan de drømte om at jobbe sammen i farens virksomhed en dag. Når havde de blitt så fjerne? Når havde konkurrence og ambition erstattet broderlig kærlighed?
Uden at være klar over det, fandt Erik sig selv kørende mod udkanten af byen mod brorens gård. Da han ankom, så han Magnus ude på marken, omgivet af høner, læne mens Guldfjer hakkede på skoene hans. I et øjeblik blev Erik siddende i bilen og observere. Han så glæden i brorens ansigt, freden han udstrålte, og for første gang på år følte han et stik af misundelse, som ikke havde noget at gøre med penge eller succes. Endelig, efter at have samlet mod, steg Erik ud af bilen. Magnus så ham og stivnede synlig. Hvad gør du her? Spurgte Magnus, stemmen hans blandede overraskelse og mistillid. Erik trak pusten dybt. Jeg kom for at snakke. Uden advokater, uden forretninger, bare som brødre. Magnus stirrede på ham et øjeblik, søgte et af tegn på bedrag. Men alt han så, var sin ældre bror, som så mere sårbar ud, end han havde set ham på år. Grejt, så han til slut. Lad os gå til huset. Sofia har netop lavet limonade. Mens de gik mod huset, fulgte Guldfjer et af brødrene kaklende mygt, som om hun godkendte denne uventede vendingen af hændelserne. I gårds køkkenet, omgivet af duften af citron og mynte, satte brødrene Larsen ansigt til ansigt for første gang på år, ikke som rivaler, men som det de virkelig var. Familie. Magnus, begyndte Erik stemmen overraskende myg. Jeg har været en idiot. Magnus næsten satte limonaden i halsen. Af alle ting, han forventede at høre fra broren sin, var ikke dette i nærheden af listen. Erik fortsatte. Jeg har brugt så mye tid på at prøve at bevise, at jeg er bedre end dig, at jeg mistede synet af det, som virkelig betyder noget. Far ville være stolt af dig, af det du har bygget her. Magnus følte en klump forme C i halsen. Erik, ja. Lad mig fuldføre, afbrød Erik. Jeg har gjort fejl. Mange fejl. Jeg har prøvet at sabotere virksomheden din. Jeg har presset mine ansatte til det ytterste. Alt i successens navn. Men når jeg ser, hvad du har opnået her, indser jeg, at jeg har jagtet på fejl ting hele tiden. Han så på broren sin, et trist smil på ansigtet. Det jeg prøver at sige, Magnus, er, at du har opnået det far altid ønsket for os. Ikke bare økonomisk succes, men en virksomhed med hjerte, med formål, noget som virkelig gør en forskel i folks liv. Magnus så på broren sin, virkelig så på ham for første gang på år. Han så trætheden i øjnene hans, bekymringsrynkene i panden. Erik, det er ikke for sent, vi kan fikse dette sammen. Erik ristede på hovedet. Nej, Magnus, du har bygget noget vakkert her. Jeg trænger at finde min egen vej. Jeg trænger at huske, hvorfor jeg startede i udgangspunktet. Hvad med evalueringen? Spurgte Sofia. Den mulige omfordelingen af ejendelene. Erik rejste C og gik mod vinduet. Utenfor hakkede hønene lykkeligt i bakken, uvidende om det menneskelige dramaet, som udspillede C. Jeg kommer til at trække tilbage mit krav, sagde han til slut. Gyldne morgen er din, Magnus. Du har fortjent den retfærdig. Og når det gælder Larsen-gruppen, jeg tror det er på tide, at jeg gør nogle vigtige ændringer. Magnus sluttede se til broren ved vinduet. Er du sikker på dette? Erik nikkede. Jeg har aldrig været sikrere på noget i hele mit liv. Det er på tide, at brødrene Larsen slutter at konkurrere og begynder at samarbejde. Hvad siger du, lillebror?
Vil du give mig nogen råd om, hvordan jeg kan gøre selskabet mit mere etisk og bæredygtigt? Magnus smilte og følte, som om en enorm vægt blev løftet fra skuldrene hans. Det vil være en glæde, men på én betingelse. Hvilken? Spurgte Erik og hævede et øjebryn. At du kommer til middag hver søndag, som vi plejede at gøre, da vi var barn. Erik lå, en ægte latter, som Magnus ikke havde hørt på år. Aftale. Mens brødrene forsejlede sin nye aftale med en klem, observerede Sofia dem med glædestårer i øjnene. Udenfor, som om hun følte ændringen i luften, slap Gulfjer ud et triumferende kakkel. Solen gik ned over Trondheim og badede gården i et varmt, gyldent skær. Det var begyndelsen på en ny æra for brødrene Larsen, en æra af samarbejde, delt formål og familie. Men mens denne stormen rodede se, var en anden i færd med å-forme se i horisonten. En, som ville sætte ikke bare Magnus og Sofias virksomhed på prøve, men selve værdierne, de havde bygget Gyldne Morgen på. En prøve, som ville kræve al deres styrke, opfindsomhed og kærlighed for at overvinde. Månederne, som fulgte brødrenes forsoning, var præget af vækst og velstand for Gyldne Morgen. Med Eriks støtte og forretningsforbindelser kunne Magnus og Sofia udvide sin vision om etisk og bærekraftig landbrug ud over Trondheim. Snart blev Gyldne Morgen et anerkendt mærke på nationalt niveau. Produkterne deres blev ikke bare solgt i gourmetbutikker og luksusrestauranter, men nåede også skoler og sygehus som en del af sunde ernæringsprogrammer. Magnus og Sofia fandt sig selv rejsende over hele Norge, holdt foredrag om bærekraftig landbrug og dyrevelfærd. Historien deres om en drøm født af en eneste høne inspirerede bønder og grønnere over hele landet. Men med successen kom nye udfordringer. Efterspørgselen efter produktene deres voksede raskere, end de kunne producere. Investorer ringte dagligt og tilbød millioner for en andel i selskabet. Store landbrugsselskaber, som følte truslen, begyndte at lægge pres på lovgivere for at indføre strengere reguleringer for økologiske gårde. En eftermiddag, mens Magnus og Sofia diskuterede disse problemer på kontoret sit, fik de et uventet besøg. Det var Peder Olsen, deres gamle nabo og mentor. Unger, sagde den gamle manden, ansigtet hans alvorligt. Vi har problemer. Store problemer. Peder viste dem et officielt dokument. Det var en ekspropriationsvarsel. Fylkeskommunen, som hævdede behovet for at bygge en ny motorvej, planlagde at tage ikke bare deler af Peders land, men også en betydelig del af Gyldne Morgen. Men hvordan er dette muligt, udbrød Sofia, mens hun læste dokumentet vantro. Dette ville ødelægge store deler af gården, hvor Magnus kørte hænderne gennem håret frustreret. Det må være en måde at stoppe dette på. Peder ristede på hovedet. Jeg har snakket med andre bønder i området. Det ser ud til, at nogen med mye indflydelse står bag dette. Det er ikke bare motorvejen, de snakker om et gigantisk udviklingsprojekt. De næste dage var en virvelvind af møder med advokater, offentlige tjenestemænd og andre berørte bønder. Jo mere de undersøgte, jo mørkere blev billedet. De opdagede, at bag motorvejprojektet stod et konsortium af selskaber, ledet af et firma kaldt Agrofremtid. Dette selskabet, kendt for sine intensive og lidt etiske landbrugspraksiser, så ud til at bruge motorvejprojektet som en undskyldning for at skaffe sig frugtbart land til en lav pris. Erik, som brugte sine kontakter i forretningsverdenen, klarte at få mere information. Det er værre end vi troede, fortalte han dem en kveld samlet i gårdskøkkenet.
Agrofremtid vil ikke bare have landet. De ønsker at ødelægge den økologiske landbrugsbevægelsen i regionen. De ser på Gyldne Morgen som en trussel mod sin forretningsmodel. Magnus slog i bordet af frustration. Hvordan kan de gøre dette? Ser de ikke skaden, de vil forårsage? Og slik begyndte den vanskeligste kampen Magnus og Sofia havde mødt så langt. De organiserede fredelige protester, kørte kampagner i sociale medier og søgte støtte fra offentlige personer, som sympatiserede med sagen deres. Kampen tiltrak national opmærksomhed. Journalister fra hele landet kom til Trondheim for at dække historien om de små bønder, som stod op mod et gigantisk selskab. Gyldne Morgen blev symbolet på modstand, men Agrofremtid satte ikke stille. De startede en sværtekampagne, anklagede Magnus og Sofia for at være elitistiske byfolk, som ikke forstod landbrugets virkelige behov. De ansatte eksperter for at stille spørgsmål ved den økonomiske levedygtigheden til økologisk landbrug i stor skala. Presset begyndte at tage sin told. Nogle af deres største kunder, nervøse for kontroversen, begyndte at cancellere ordre. Banker, som sejtede usikkerheden om gårdens fremtid, nægtede at give mere kredit. En kveld, efter nok en udmattende dag med interviewer og møder, fandt Magnus Sofia gråtende på verandaen. Sofia, sagde han mygt og satte sig ved siden af hende. Hvad er galt? Hun så på ham, øjnene røde og hovne. Hvad om vi tager fejl, Magnus? Hvad om alt dette er for stort for os? Kanskje vi burde acceptere tilbuddet fra Agrofremtid og sælge. Magnus følte det, som om han havde fået et slag i magen. Sofia, du kan ikke mene det. Alt vi har bygget, alt vi har kæmpet for. Jeg ved det, afbrød hun, stemmen knækket. Men jeg er slitten, Magnus. Sliten av at kæmpe, sliten av truslene, sliten av at se alt vi har jobbet forfalde fra hverandre. Magnus omfavnede hende tæt, følte vægten af sin egen tvil og udmattelse. Jeg forstår, kære. Jeg er også sliten, men vi kan ikke give op nu. Dette handler ikke bare om os. I det øjeblikket hørte de et mygt kakkel. Gulfjer, høna, som havde startet alt, kom bort til dem og hakkede forsigtigt på fødderne deres, slik hun plejede at gøre, da de var nybegyndere i dette med gårdsdrift. Magnus smilte og strøk fjerne hendes. Du har ret, og så længe hun fortsætter at kæmpe, skal vi også gøre det. Den kvælden markerede et vendepunkt. Magnus og Sofia indså, at de ikke kunne vinde denne kampen alene. De måtte minde alle på, hvorfor Gyldne Morgen var vigtig, ikke bare for dem, men for hele samfundet. Næste dag kaldte de ind til et møde på gården. De inviterede alle, ansatte, kunder, naboer, til og med journalisterne, som havde dækket historien. Til deres overraskelse dukkede hundredvis af mennesker op og fyldte gårdens marker. Magnus klatrede op på en improviseret platform med Sofia ved sin side og Gulfjer, overraskende nok i armene. Mængden stilnet, ventende. Venner, begyndte Magnus, stemmen skælvendeligt. Mange af jer kender vor historie. Hvordan alt dette begyndte med en eneste høne og en gal drøm om at gøre ting anderledes. Men det der kanskje ikke ved, er at hver og en af jer er en del af den historien. Han tog en pause og så ud over de ventende ansigtene. Hver og en af jer, enten ved at købe produktene vore, arbejde på markene vore, eller bare ved at tro på det vi gør, har hjulpet til med at bygge Gyldne Morgen. Vi er ikke bare en gård. Vi er et fællesskab, en familie. Mængden begyndte at mumle i enighed.
Magnus fortsatte. Vi beder dig ikke om at kæmpe vores kamper. Vi beder dig om at kæmpe med os for en fremtid, der barna vore kan spise sund mat, der bøndene vore kan leve med værdighed, der jorden vor behandles med respekt. Ja, råbte nogen i mængden. Snart sluttede flere stemmer se til. Responsen var overvældende. Folk klappede, råbte, nogen gråt til og med. I det øjeblikket vidste Magnus og Sofia, at de ikke stod alene. De påfølgende dage så en dramatisk ændring i kampen. Lokalsamfundet mobiliserede som aldrig før. Lokale bønder organiserede bondens marked for at vise betydningen af bæredygtig landbrug. Kokker i regionen lavede specialmenuer, som fremhævede produkter fra Gyldne Morgen og andre økologiske gårder. Studenter organiserede fredelige demonstrationer og kampagner i sociale medier. Historien om Gyldne Morgen blev viral på nationalt niveau. Kendiser og offentlige personer begyndte at tale mod agrofremtidsprojekt, presset på fylkeskommunen for at revurdere ekspropriation øgte. I mellemtiden brugte Erik sine forretningsforbindelser til at undersøge agrofremtid nærmere. Det han opdagede var chokerende. Selskabet havde været involveret i sager om vandforurensning og ødelæggelse af økosystemer i andre fylker. Med denne informationen kunne Magnus og Sofia anlægge et søgsmål mod ekspropriationsprojektet. Den juridiske kampen var lang og udmattende, men efter måneder med kamp kom endelig nyheden, alle havde ventet på. Motorvejprojektet ville blive omdirigeret og undgå landbrugsområdene i regionen. Agrofremtid, som mødte offentlig og juridisk granskning, trak sig fra projektet. Sejren blev fejret over hele regionen. Gyldne Morgen havde blivet et symbol på modstand og håb, som viste, at et samlet lokalsamfund kunne stå op mod selv de mægtigste selskaberne. Den kvelden, mens gården fyldtes med musik og latter fra fejringen, snikker Magnus og Sofia se bort til den gamle lågen, da alt havde begyndt. Gulfjer fulgte efter dem som altid. Kan du tro alt, som har sket? Spurgte Sofia og lendte hovedet mod Magnus' skulder. Han smilte og omfavnede hende. Nogle gange føles det fortsat som en drøm, men så ser jeg mig rundt og indser, at det er virkelig. Vi klarede det, Sofia. Vi klarede det sammen, korrigerede hun. Alle sammen. Gulfjer kaklede mygt, som om hun var enig. Magnus bødede se ned for at strykke hende. Og alt takket være dig, gamle ven. Hvem skulle troet, at en høne kunne ændre så mange liv? Mens de så solnedgangen fra låvedøren, følte Magnus og Sofia en dyb følelse af fred og mening. De havde mødt utænkelige udfordringer og kommet ud stærkere. Gyldne Morgen var ikke bare en virksomhed, det var en bevægelse, en familie, et fyrtårn af håb for en mere bæredygtig og etisk fremtid. Men selv i dette øjeblikket af triumf vidste de ikke, at skæbnen havde en sidste overraskelse i vente for dem. En afsløring, som for altid ville ændre deres forståelse af Olav Larsens arv og den sande hensigten bag den mystiske høna Gulfjer. Måneder efter sejren mod agrofremtid havde Gyldne Morgen blivet en internationalt anerkendt model for bæredygtig landbrug. Magnus og Sofia var blevet inviteret til at holde foredrag på konferencer over hele verden, da de delte sin historie og sin vision om en mere etisk landbrugsfremtid. En solrig søndags eftermiddag samlede Larsen-familien se på gården for sit traditionelle familiemåltid. Erik og hans kone Ingrid, som nu var en entusiastisk forkæmper for økologisk landbrug, ankom med barna sine.
Fru Astrid, Magnus og Eriks mor præsiderede ved bordet med et stolt smil, mens de nød et festmåltid tilberedt med gårdens produkter. Magnus lagde mærke til, at moren hans så uvanligt tankefuld ud. "Mamma, er alt i orden?" spurgte han bekymret. Fru Astrid smilte hemmelighedsfuldt. "Ja, min kære." Faktisk er alt bedre end nogen gang, og jeg tror, det er på tide, at der får vide hele sandheden. Bordet blev stille, alle øjne festet på fru Astrid. "Hvad mener du, mamma?" spurgte Erik nysgerrig. Fru Astrid rejste sig og hentede en gammel trækasse, hun havde taget med sig. Hun åbnede den og tog ud en gulnet konvolut. Deres far, begyndte hun, var en mand, som altid så mod fremtiden. Han så ting, andre ikke kunne se, og han havde en plan. En plan, som begyndte for mange år siden. Hun åbnede konvolutten og tog ud et brev. "Dette er et brev, faren der skrev, før han døde. Han bad mig om at give det til dere, når tiden var inde." "Jeg tror, den tiden er nå." Hun begyndte at læse. "Mine kære sønner, hvis det jeg læser dette, betyder det, at planen, jeg satte i gang for så mange år siden, endelig har båret frugter. Erik, Magnus, hver af dere modtog en arv, som virkede uretfærdig eller mærkelig på den tiden. Men det var netop hensigten. Erik, jeg efterlod dig mesteparten af selskabet, fordi jeg vidste, du havde ambitionen og evnen til at holde det flyttende. Men jeg vidste også, at du trængte at lære en lekse om tingenes sande værdi. Magnus, til dig efterlod jeg Guldfjer, vor mest dyrebare høne. Hun var ikke en vanlig høne. Guldfjer er resultatet af år med selektiv AVL, designet for at producere exceptionelt næringsrige æg og for at være modstandsdygtig mod sygdommer. Men mere end det, Guldfjer var et symbol, et frø til forandring. Ser der, for mange år siden indså jeg, at vort landbrugssystem var ødelagt. Den hensynsløse jagten på profit ødelagde jorden vor og forgiftede maten vor. Jeg vidste, at en ændring var nødvendig, men jeg vidste også, at den ændringen ikke kunne komme fra mig eller min generation. Jeg trængte, at dere, mine sønner, skulle opdage det selv. Jeg trængte, at en af dere skulle bygge noget nyt, noget bedre fra bunden af. Og jeg trængte, at den andre skulle lære værdien af ydmyghed og vigtigheden af et formål større end penge. Den skjulte klausulen i mit testamente, den som næsten satte der op mod hverandre, var faktisk en test. Jeg ønskede at se, om dere kunne overvinde deres forskeller og jobbe sammen for et større gode. Guldfjer var ikke bare en høne. Hun var katalysatoren for en ændring, jeg vidste var nødvendig. Og dere, mine elskede sønner, har overgået mine vildeste forventninger. Magnus, du har bygget noget vakkert og meningsfuldt med Gyldne Morgen. Du har bevist, at etisk og bærekraftig landbrug ikke bare er mulig, men nødvendig. Erik, du har lært, at sand succes ikke måles i kroner, men i den positive indvirkning, du har på verden rundt dig. Sammen har dere skabt en arv, jeg er umådelig stolt af. En arv af innovation, omsorg for jorden, vor og vore mennesker og familie. Nu beder jeg dere om en sidste ting. Fortsæt denne arven. Udvid deres vision. Brug de kombinerede ressourcerne fra vores selskaber til at drive frem virkelig ændring i måden, vi producerer og forbruger mat på. Gør Larsen-gruppen og Gyldne Morgen til et fyrtårn af håb for en mere bærekraftig fremtid. Med evig kærlighed, deres far Olav Larsen. Stilheden, som fulgte, var øredøvende.
Erik var den første til at bryde den. Far, hele tiden, sagde han med skælvende stemme. Far havde en plan, og vi fuldførte den uden at vide det engang. Magnus nikkede, fortsat i færd med at fordøje afsløringen. Guldfjer var ikke bare en høne, hun var begyndelsen på alt dette. Fru Astrid smilte, øjnene skinnende af stolthed og nostalgi. Deres far plejede altid at sige, at hans sønner ville gøre store ting. Men jeg tror ikke engang, han forestillede sig, hvor store de ville blive. Familien tilbragte resten af kvælden med at mindes Olav, dele historier og legender om tårne. Etter hvert som solen gik ned og farvede himlen gylden, gik Magnus og Erik ud på verandaen. Og nå da, lillebror, spurgte Erik, og så ud over markerne til gyldne morgen. Magnus smilte, et glimt af beslutsomhed i øjnene. Nå opfylder vi fars sidste ønske. Vi tager dette videre. Vi ændrer verden et æg om gangen. Erik lå og klappede broren på skulderen. Jeg liker, hvordan det høres ud. Larsen-gruppen og Gyldne Morgen, som jobber sammen for revolutioner og landbruget i Norge og utover. Mens brødrene diskuterede sine planer for fremtiden, dukkede Guldfjer op, fuldt af en ny generation kyllinger. Hun stoppede foran Magnus og Erik, og så på dem med det, som næsten så ud som godkendelse. Ved du, sagde Magnus og bødede se ned for at stryge Guldfjer. Jeg tror, hun vidste det hele tiden. På en eller anden måde har hun vejledet os fra begyndelsen. Erik nikkede, et smil formet se på ansigtet hans. Vel, der er det bedst, vi fortsætter at lytte til hende. Trods alt ser det ud til, at høner er klokkere, end vi troede. Brødrene lå, lyden af deres glæde blandede sig med kaklingen fra hønene og den mygge susing af vinden over markene. Det var lyden af en ny begyndelse, af en arv, som bare så vidt havde begyndt at udfolde sig. I årene, som fulgte, blev Gyldne Morgen og Larsen-gruppen ledere i en landbrugsrevolution i Norge. Sammen udviklede de ny teknologi for bærekraftig landbrug, oprettede støtteprogrammer for småbønder og etablerede højere standarder for dyrevelfærd i matindustrien. Magnus og Sofia fik 2 barn, Olav og Guld, opkaldt efter bedstefaren, de aldrig mødte, og Høna, som forandrede livene deres. Erik og Ingrid, inspireret af successen til Gyldne Morgen, omformede en betydelig del af Larsen-gruppens landområder til naturreservater og centre for landbrugsforskning. Historien om brødrene Larsen og Olav Larsens mystiske arv blev en legende i Trondheim og utover. Skoler og universiteter brugte den som casestudie i forretningsetik og bærekraft. Guldfjer levede et langt og lykkeligt liv og blev Gyldne Morgens uofficielle maskot. Da hun til slut døde i en alder, som var høj for en høne, blev hun gravlagt med ære i et specielt hjørne af gården. På hendes gravsted blev det rejst en liten bronzestatue med en plate, som lød: Her hviler Guldfjer, høna, som ruede ud en drøm og forandrede verden. År senere, på Gyldne Morgens 20-års jubilæum, organiserede Magnus og Erik en stor fejring på gården. Bønder, forskere, politikere og vanlige borgere fra hele Norge samlede sig for at markere ikke bare successen til en bedrift, men fødslen af en bevægelse. Under fejringen gik Magnus op på scenen, med Sofia ved sin side og Erik ikke langt unna. Han så ud over mængden, så de smilende ansigtene, de grønne og frodige markene, som strak, se så langt øjet kunne se, og følte en bølge af følelser. For 20 år siden begyndte han, stemmen fuld af følelse, arvede jeg en høne. På den tiden troede jeg, det var en grusom spøg fra skæbnen.
Når ved jeg, at det var den mest værdifulde gaven, jeg kunne have fået. Han tog en pause, øjnene skinnende af tilbageholdte tårer. Den høne af Guldfjer gav mig ikke bare et formål. Hun lærte mig værdien af udholdenhed, vigtigheden af etik i forretninger og den transformerende kraften i en del drøm. Erik sluttede se til dem på scenen. I lang tid troede jeg, at succes betød at have det største forretningsimperiet, den fyldigste bankkontoen. Min bror og en høne lærte mig, at jeg tog fejl. Sand succes er at efterlade verden lidt bedre, end du fandt den. Magnus nikkede, smilende til broren sin. I dag, mens vi fejrer disse 20 årene, fejrer vi ikke bare gyldne morgen. Vi fejrer en ændring i måden, vi ser på landbrug, mat og vort forhold til jorden, som nærer os. Vi fejrer vor fars vision, som plantede frøet til alt dette, og vi fejrer hver og en af dere, som har været en del af denne utrolige rejsen. Så i dag, fortsatte Magnus, mens vi mindes vor fortid, ser vi os mod fremtiden. En fremtid, hvor hver gård er en gyldne morgen, hvor hver bonde er en forvalter af jorden, hvor hvert måltid er en fejring af liv og bærekraft. Erik løftede et glas. For de næste 20 årene og de 20 efter det. For en fremtid, hvor Guldfjers visdom vejleder hver beslutning, vi tager. For en verden, hvor hvert frø, som plantes, er et løfte om en bedre morgendag. Mængden brød ud i applaus og jubel, mens solen gik ned over gården og badede alt i et varmt, gyldent skær. Magnus så se rundt. Han så sin familie, sine venner, samfundet, de havde bygget. Han så de frodige markerne, de lykkelige hønende arven, de havde skabt. Og i det øjeblikket følte han nærværet af sin far, af Guldfjer, af alle, som havde været en del af denne utrolige rejsen. Han følte en dyb følelse af taknemmelighed og mening. For til syvende og sidst handlede historien om Gyldne Morgen ikke bare om en gård, eller en familie, eller til og med en ekstraordinær høne. Det var en historie om kraften i drømmer, styrken i broderlig kærlighed og menneskets evne til at skabe positiv ændring, når det våger at forestille sig en bedre verden. Mens festen fortsatte rundt ham, tillod Magnus se et øjeblik af stille refleksion. Han tænkte på alle livene, de havde berørt, på alle menneskene, som nå havde tilgang til sundere, mere bærekraftig mad. Han tænkte på bønderne, som havde fundet ny værdighed i sit arbejde, på økosystemerne, som var i færd med at komme se takket være med etiske praksiser, og han vidste med en urokkelig sikkerhed, at dette bare var begyndelsen. At arven efter Guldfjer, efter hans far, efter hans familie, ville fortsætte at vokse og sprede sig som røttene til et mægtigt træ og nære og støtte generationer fremover. For nogle gange begynder de største revolutionerne med de mindste tingene. Nogle gange er alt, som trængs for at forandre verden, en idé, en mulighed og modet til at tage det første skridtet. Og nogle gange kommer den muligheden i den mest uventede formen, som en høne ved navn Guldfjer, hvis kakling ville genlyde gennem generationer og minde os alle om, at selv fra de mest ydmyge begyndelser kan de største drømmene blive født. Etter hvert som årene gik, fortsatte Gyldne Morgen at vokse og udvikle sig.
Magnus og Sofia når godt ind i 50'erne, så med stolthed på, hvordan deres barn Olav og Guld begyndte at tage en aktiv rolle i familievirksomheden. Olav, med sin fars kreativitet og morens praktiske sans, ledet an i udviklingen af nye, innovative landbrugsteknologier. Guld på sin side havde arvet sin onkel Eriks forretningssans og brugte den til at udvide Gyldne Morgens rækkevidde, ikke bare i Norge, men også internationalt. Erik, nå en respekteret figur i bærekraftig næringsliv, havde transformeret Larsen-gruppen til et ledende selskab inden grøn teknologi og bærekraftig udvikling. Sammen havde brødrene skabt et netværk af etiske gårder og bedrifter, som strak se over hele Skandinavia. Men successen bragte også nye udfordringer. Klimaændringer begyndte at påvirke jordbruget på måder, ingen havde forudset. Ekstreme vejrforhold, nye plantesygdommer og skiftende årstider testede Gyldne Morgens tilpasningsevne til det yderste. En varm sommerdag samlede familien sig på gården for at diskutere fremtiden. Magnus sat på verandaen, omgivet af sin familie og nære medarbejdere. Guldfjers statue glitrede i solskinnet, en konstant påmindelse om deres ydmyge begyndelse og vedvarende opdrag. Vi står over for udfordringer, som vor far aldrig kunne have forudset, begyndte Magnus. Klimaændringerne truer ikke bare vores virksomhed, men hele måden, vi producerer mad på globalt. Erik nikkede alvorligt. Vore forskere rapporterer, at hvis nåværende trender fortsætter, kan store deler af verdens dyrkbare land blive ubrugelige inden få 10 år. Olav lænte sig fremover, øjnene glødende af den samme lidenskaben, som hans far havde vist for så mange år siden. Men det er der, hvor styrke ligger, ikke sandt? Vi har altid været innovative, altid set muligheder, der andre så hindringer. Guld fortsatte tankegangen. Tænk på det. Vor bedstefar så potentiale i en enkelt høne. Vi har ressourcerne og kundskaben til at gøre noget virkelig revolutionerende. Sofia smilte stolt over sine barns indsigt. Det har ret. Men hvad foreslår det konkret? I timerne, som fulgte, udfoldede en livlig diskussion sig. Idéer flød frit fra vertikale urbane gårder, som kunne maksimere matproduktion i byer, til avancerede hydroponiske systemer, som kunne dyrke mat med minimal vandbrug. De diskuterede muligheden for at bruge kunstig intelligens til at optimalisere avlinger og ressourcebrug, og hvordan de kunne implementere regenerative landbrugspraksiser for at genoprette skadet jord. Men det var Ingrid, Eriks kone, som kom med forslaget, som virkelig fangede alles opmærksomhed. Hvad om vi tager Gyldne Morgen-modellen globalt, foreslog hun. Ikke bare ved at eksportere vores produkter, men ved at eksportere vores kundskab og vores værdier. Vi kunne etablere partnerskab med bønder i udviklingsland, dele vores teknologi og ekspertise og hjælpe dem med at bygge sine egne bærekraftige gårder. Rummet blev stille et øjeblik, mens alle vurderede implikationerne af dette forslag. Magnus var den første til at bryde stilheden. Et bredt smil spredte sig over ansigtet hans. Ingrid, du er et geni. Dette er nøjagtigt den typen tænkning, vi trænger. Vi startede med at ændre, hvordan en liten gård i Trondheim opererede. Når har vi muligheden til at påvirke global matproduktion? Erik nikkede entusiastisk. Tænk på det. Gyldne morgengårder i Afrika, Asia, Sydamerika.
Vi kunne skabe et verdensomspændende netværk af bærekraftige etiske gårder. Olav og Guld udvekslede begejstrede blik. Vi kunne bruge blockchain-teknologi for at sikre transparens i forsyningskæden, foreslog Olav. Og udvikle en app, som lader forbrugere spore nøjagtigt, hvor maten deres kommer fra og hvordan den blev produceret, lagde Guld til. Etter hvert som diskussionen fortsatte, begyndte konturerne af en ambitiøs global plan at tage form. Det ville være en enorm udfordring, men familien Larsen havde aldrig vækket under udfordringer før. Da solen begyndte at gå ned, rejste Magnus sig og gik bort til Guldfjers statue. Han strøg forsigtigt over den blanke bronzen et taknemmeligt smil på læbene. Vel, gamle ven, mumlede han lavt. Det ser ud til, at du fortsat inspirerer os til at drømme stort. Sofia kom bort og tog hånden hans. Hvad tænker du, kære? Magnus så ud over gården, over markene, som nå strakte sig, så langt øjet kunne se, over de moderne, bærekraftige bygningerne, som husede deres operationer, og til slut tilbage på sin familie, som fortsat diskuterede ivrigt på verandaen. Jeg tænker på, hvor langt vi har kommet, sagde han mygt. Og hvor utroligt det er, at alt dette startede med en eneste høne og en gal drøm. Sofia klemte hånden hans. Og nå er vi i færd med at tage den drømmen til hele verden. Magnus nikkede, øjnene skinnende og beslutsomhed og håb. Ja, det er vi, og ved du hvad? Og? Jeg tror, dette bare er begyndelsen. Mens de gik tilbage til familien, vidste Magnus, at de stod foran deres største udfordring hittil, men han var ikke redd. For han vidste, at så længe de holdt fast ved værdierne, som havde bragt dem hit, hardt arbejde, innovation, respekt for naturen og omsorg for hverandre, var det ingenting, de ikke kunne opnå. Gyldne Morgen havde startet som en liten gård i Trondheim. Nå var den i færd med at blive et globalt symbol på håb og bærekraft. Og alt takket være en høne ved navn Guldfjer, som havde lært dem, at de største drømmene ofte kommer fra de mest uventede steder. Idet natten faldt på, og stjernene begyndte at tændes over Gyldne Morgen, vidste Magnus, at deres historie var langt fra over. Faktisk var det, som om et helt nyt kapitel var i færd med at begynde. Et kapitel, som ville bringe deres vision om bærekraftig, etisk matproduktion til hele verden. Og mens han så på sin familie, sin kone, sine barn, sin bror og svigerinde, følte Magnus en dyb taknemmelighed. For arven etter Olav Larsen levede videre, stærkere end nogensinde i hver enkelt af dem. Med fornyet energi og beslutsomhed vidste Magnus, at morgendagen bragte nye udfordringer, nye muligheder og nye eventyr. Men uanset hvad fremtiden måtte bringe, ville Gyldne Morgen møde den med samme mod, innovation og kærlighed, som havde bragt dem hit. For i hjertet af alt de gjorde, fra den mindste kylling til deres mest ambitiøse globale projekter, lå den enkle sandheden Guldfjer havde lært dem for så mange år siden, at med tålmodighed, omsorg og tro, kan selv det mindste frø vokse til noget ekstraordinært. Og slik med lyden af fjerne høner, som kaklede mygt i baggrunden, afsluttede nok en dag på Gyldne Morgen. Men for Magnus Larsen og hans familie var dette bare begyndelsen på deres næste store eventyr. Et eventyr, som ville bringe håb, bærekraft og positiv forandring til gårder og matbord over hele verden.